En potens, a i ente, betyder et tal a gange med sig selv, n gange. Så lad os se på et eksempel. 5 i tredje potens, det betyder altså 5 gange med sig selv, 3 gange. Og det giver 125. Et andet eksempel, det kunne være 10 gange med sig selv, 4 gange, altså 10 i fjerde potens. Det er 10 gange 10 gange 10 gange 10, altså 10.000. Og generelt så siger vi, at grundtallet, det er det, der bliver opløftet i potensen. Det er det, vi kalder A. Grundtallet her i det her eksempel er altså 10, og i det her eksempel 5. Og det tal, vi opløfter grundtallet til, det kalder vi for eksponenten. N. Så i det her tilfælde er eksponenten 4, og i det første eksempel er eksponenten 3. Og det samlede udtryk a i ente, det kalder vi for potens, en potens. Den omvendte regneoperation til potens, det er roduddragning. Og lad os se på, hvad den ente rod betyder. Her har vi den ente rod af A. Det skriver vi på den her måde med de her symboler. Det betyder, at det tal, der er opløftet til den ente potens, giver A. Og det kan vi jo også med symboler skrive på den her måde. Altså, den ente rod af A, det er det, der står inde i parentesen. Hvis jeg ganger det med sig selv i alt n gange, altså opløfter det til ente potens, så skal jeg få A ud af det. Lad os se på et eksempel. Vi kan for eksempel se på den tredje rod af 125. Det vil sige, at det er det tal, der ganget med sig selv 3 gange, giver 125. Og nu så vi jo lige på eksemplet med 5 i tredje, der giver 125, så jeg kan allerede nu se, at det må være 5. Så den tredje rod af 125, det er 5. Og så kan vi på samme måde se, at den fjerde rod af 10.000, det må være 10, fordi vi så jo lige før, at 10 i fjerde er lige med 10.000. Alt det her kan man jo ikke nødvendigvis regne ud i hovedet, men lommeregneren kan godt håndtere at uddrage rødder og også opløfte i potenser. Så lad os lige se på, hvordan vi snakker om det her. Rodeksponenten, det er det ente, det tal, der står her. Så i eksemplet med den fjerde rod af 10.000, der er rodeksponenten altså 4, fordi det er den fjerde rod, vi kigger på. Og her i det første eksempel, der kigger vi på den tredje rod. Så rodeksponenten er 3 og 4. Og grundtallet, det er det, der står under rodtegnet, så det er henholdsvis 10.000 og 125. Og hele symbolet, ente rod af A, kalder vi det. Lad os se på nogle specielle eksempler. Først vil jeg kigge på, hvad der sker med en potens, når eksponenten er 1. Altså for eksempel 5 opløftet i første. Ja, ifølge definitionen, så er det jo altså 5 ganget med sig selv 1 gang. Det giver jo bare 5. Og det er jo ligegyldigt, hvad for et tal vi kigger på. 7 i første. Det er 7 ganget med sig selv 1 gang, så det er jo bare 7. Så generelt kan vi sige, at et tal opløftet i potensen 1, det er bare tallet selv. Det er meget godt at vide. Og det næste, vi kunne se på, jamen det var, hvis grundtallet er 1. Altså 1 opløftet i 4. Det er 1 ganget med sig selv 4 gange. Men uanset hvor mange gange vi ganger 1 med sig selv, så bliver det jo ved med at være 1. Så 1 i 7. er også 1. Og 1 i 12. er også 1. Så helt generelt 1 opløftet til en hvilken som helst potens n, og n er et positivt og et helt tal, det er 1. Og vi kan også se, hvad der sker, hvis grundtallet er 0, altså 0 i tredje,
Det er 0 gange med sig selv, 3 gange. Men igen, uanset hvor mange gange vi ganger 0 med sig selv, så bliver det ved med at være 0. Så 0 opløftet til potensen n er også, eller bliver stadigvæk ved med at være 0. Så kan vi kigge på rødderne, og hvis nu vi uddrager den første rod af et eller andet tal, 5 for eksempel, den første rod af 5, ja, så leder vi efter et tal, som ganget med sig selv en gang giver 5, men det så vi jo heroppe, at det var 5. Så den første rod, det er bare tallet selv. Den første rod af et vilkårligt grundtal A, det er bare A selv. Og så har vi nogle specielle navne for den anden rod. Så vi ser på den anden rod af 4. Den anden rod af 4, det er jo det tal, der er ganget med sig selv. 2 gange giver 4, det må være 2. 2 i anden er lige med 4. Men der skriver vi altså også bare sådan her, i stedet for at skrive rodeksponenten særskilt. Så når rodeksponenten er 2, så behøver vi ikke at skrive den, så er den simpelthen underforstået her. Når der ikke står en rodeksponent, så er det underforstået, at det er 2, der skal stå. Så kalder vi det for kvadratroden. Kvadratroden af 4 kan vi altså skrive på de to måder her. Et af de steder, hvor vi møder potenser, især tierpotenser, er når vi skal skrive nogle meget store tal eller meget små tal. For eksempel så har vi her den gennemsnitlige afstand til solen, som er 149.600.000 km. Og det er jo et meget stort tal at skrive, men det kan også godt skrives på en anden måde. Vi kan nemlig skrive det som 1,49 gange 10 opløftet til en potens, og lad os lige se, hvad den skal være. Hvis jeg nu gerne vil have flytte kommaet, hvor mange pladser skal jeg flytte det? Jeg starter sådan set her bagfra. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gange, så det må være 10 i 8. Så 1,49 gange 10 i 8 kilometer, det er altså det samme som 149.600.000 kilometer. Et andet eksempel er et voksent menneske, der består af ca. 70 billioner celler. 70 billioner, det er ja, 70, og så kan vi jo skrive, her har vi 70.000, her har vi 70 millioner, her har vi 70 milliarder, og så står der 70 billioner. Og det er jo ikke særlig overskueligt og se på sådan et tal der, men vi kan skrive det med eksponentiel notation, eller videnskabelig notation kalder man det også nogle gange, som 70 gange 10 i, ja, og hvor mange nuller har vi her? Vi har 3, 6, 9, 12, så det må være 10 i 12, altså 70 gange 10 i 12, eller hvis vi vil skrive det så kort som muligt, så kunne man også skrive 7 gange 10 i. Så skal vi lige have et ekstra 10-tal på her. 7 gange 10 i 13. Og ligesom før, der kan vi simpelthen se, hvor mange nuller er der egentlig efter 7-tallet. Hvis vi vil skrive det som 7 gange 10 i et eller andet, så må vi simpelthen tælle antallet af nuller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så derfor bliver det 7 gange 10 i 13. Eller 70 gange 10 i 12. Hvis vi vil skrive et meget lille tal, for eksempel størrelsen på et virus, vi har her et influenzavirus, er 130 nanometer stort. Ja, 130 nanometer, det er 0,000013. meter. Og det kan jeg også godt skrive ved hjælp af tierpotenser. Så vil jeg sige, at jeg vil gerne flytte kommaet, hvor mange pladser, her skal vi flytte det, fra
frem til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hvis jeg vil have det helt her frem til, så kan jeg skrive 130 gange 10 i, og nu skal jeg jo ikke skrive 10 i 9, nu bliver det 10 i minus 9, fordi jeg flytter kommaet mod højre. Så dividerer jeg med 10, og det svarer faktisk, det skal vi se lidt senere på, at opløfte i en negativ potens. Så 130 gange 10 i minus 9, det er altså det samme som 130 nanometer. Jeg kunne også have skrevet 1,3 gange 10 i minus, ja, hvis jeg ville have kommet efter 1, så skal jeg flytte det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pladser mod højre, så det bliver 10 i minus 7. Så 1,3 gange 10 i minus 7, eller 130 gange 10 i minus 9, det er lidt mere overskueligt end 0,000013. Så det er altså, hvad man bruger potenser til. Eller i hvert fald et eksempel på, hvad man bruger potenser til.